Hold nu kæft. Hold nu kæft. Det er så bøsse, mand. Det er mig, det er mig. Beo, kan du ikke mute Seholm? Nej, det må jeg selv gøre. Så jeg var mute ham. Det må jeg selv gøre. Det er grønne snaskede Snapchat, mand. En paddehat på sådan en pyrsat. Drengene, har det her tøj på, er så ingeniør, eller hvad? Det ikke. Det kunne du Prøv måske lige op godt til sige. venstre. Prøv lige op altså til ikke. venstre, så kan du lige se. Kan jeg gøre det? Ja, så gør det. Jeg gør det. Er det Mark, dreng? Jeg tror mig. ikke, han er ingeniør. Hvad er det, Lav, hvad hører du? Så lige høre Speedy og Absido. Absito. Ja, der kender ikke ham. Hvad fuck er det? Fuck er det? Er der faktisk en faktisk kunstner, der hedder det? Tilbo. Er der faktisk en kunstner, der hedder Absido? Ja, Tror du, han er Abdi? tror måske han gør. Han er fandme klædt, men han synger fint nok. Er han somalier måske? Ja, han er nok den grimmeste somalier, jeg har set i mit liv. Drenge. Fuck. Ja, det var paddehatten, der røg. Han er fandme klam. Christian, den ikke, han ligger sgu død lige ved der gangen inde ved Elektriko. Og jeg har lige set Seholm og BH komme derned fra, så det må være en af de to niggas, der har været ude med riven. Jeg har slet ikke været i det. Jeg har lige været kort. Men det kan jo også godt... Hvad fanden var det, jeg så over på højre side? Det var analslyngen, tror jeg. Så jeg tror sgu måske, det er Terms Aware, eller Hansi, eller det sådan. Nej, det skal jeg ikke høre på. Jeg tror sgu, det er self-report. Han sidder og blamer alle andre om sig selv. Okay, men altså, bro, jeg har fucking prøvet bare at udelukke nogen. Han sidder og blamer alle andre. Steve, har du ikke kaldt hele lobbyen ud af dig selv? Nej, jeg har bare sagt, det ikke kan være lavt, fordi jeg har set ham på Jeg er kamp med på Mr. højre TV, side. det gider jeg ikke høre på det Det er der. tv, drenge. Hold nu kæft, Nicky. Fuck ja, fucking niggas, men det er ikke mig, mand. Hvad må du for mig, Jeg hva'? ved det fandme godt, det ikke er. Er det dig, BH? Ja, det var nok mig, Master Mark. TV. Du er fucking idiot, mand. Okay. En fucking idiot. Vent da, en poster med mig nede i storage. Tag lige noget i. Kom. Jeg står nede af affaldspulten. Ja, der blev fuck, ikke dræb mig. Wow, fuck, man. Måske Hansi, eller hvad? Det er Hansi så. Hansi, hvorfor står du hernede? Det er ikke mig. Skal jeg lave min task, eller hvad? Nej, det gider jeg Ja, fandme der ikke. var ikke. Så kom, så kom. Tænd lyset. Er du ghost? Out of den, B. Jeg har den. Stærkt. Det er For mig. nøj. Det er ikke mig. Det er mig. Okay, eller hvad? Jeg er gameplay siden barn, men det er Mark, drenge. Nej, det er ikke mig. Vi skal fandme ikke gameplay. Tag face noget mere, Seholm, hva'? Ikke mig. Gutter, gameplay er forkert, så vi er færdige. Lad os bare skip. Der er ikke nogen grund til det her, når vi er 4. Skal vi ikke vote til BH ud? Har du set, hvor mange fucking tasker er din idiot? BH, hvad er dit forsvar, B? Ja, altså forsvar til hvad? Jeg har fucking klaret min task hele gamet. Du går ned til analslyngen, da han kalder en ved en. Ja, fordi jeg skal prøve at se, hvem der ellers går derned, og du gik også derned, eller Mark. Mark, du gik også derned. Jeg skulle da få at se, om det var. Og hvem kom? Ja, De gjorde BH. Well. Ja, det var sgu da, hold nu kæft. Hold ud. Der var fandme heldigt, at nøj. Så kom, Mark, skal vi tage en stories, eller hvad? Ja, nej, så kom. Ja, der kan ikke pludselig tage det med, jeg vil gerne se det. Jeg gør det. Tag det med, jeg ved godt, det er. Jeg tror lige til at han skal komme på. Jeg står her og bare kigger, drenge. Hvor vil du tage den, hva'? BH, hva'? Det Kom, Mark. Fuck, det ser dumt ud, når man er ghost. Dræb nu for helvede. De ser dumme ud, kat. Jeg tror, den er for, at det stod stille. Hjælp, drenge. Det var BH. Fucking Drenge, jeg røg på det her, fuck. Lav op til dig. Hvem var det, Hansi? Det Hør er det, Mark. Hansi? Det er fucking ikke mig, gutter. Hør Hansi, hør. Nej. Det var BH. Det var BH, Seholm. Nej, Det var ikke nej. Det var BH.
Drenge, fuck. Lav er det død og kalder det BH. Nikke. Fuck, drenge, du snappede i ryggen der. Holy fuck, mand. Shit. Sorry, Lav. Det var det er lige fint, slutzonen der. Ja, det var jeg sgu lige skudret. Hvor i helvede stemte de mig ud for, Nikkes? Mark, du begyndte bare så at spoile. Ja, bro, det er sgu da klart. Det var fordi, du sagde, det er enten B eller C-holden. Nej, men det kan også godt være navn. Nej, jeg sagde bagefter, at det var Mark, hvilket det jo så også var. Det var det ikke. Du havde jo ikke grundlag for, at du var Mark. Hvem Du var sagde jo ikke? bare, at du havde set af min anden side. Lav, så du ikke, Ja, det var jeg clearede lav, mand. Jo, jeg så det godt. Okay, det var bare så meget. Sagde du det B-hold, den med draps? Jeg ved ikke, det gjorde jeg bare. Fuck, Var sjovt. Ja, hvor er folk Hvor er folk? ned til kommes, hvis I vil fucking stikkes ned. Fint nok lige. Nå, kom Kamsen ikke, hå? Hvorfor er der så mange task på, hvis jeg så lidt? Hvad fuck sker der her, mand? Okay, jeg kan clear Mark, hvis du er på cams. Body, Nå, er fuck, ikke- hvor er det igen? Hvor er Buddy? Body ligger i admin. Hvordan kan du clear mig, Lav, hå? Drenge, Det ved jeg ikke. drenge, jeg har ikke været i 18. Kunne du ikke clear hinanden, fordi så tror jeg, var det til tv. Drenge, jeg har ikke engang været i 18, drenge. Det er rigtigt. Jeg tror godt, jeg kan clear Nej, Lav. Det er BH, drenge. Lav, Det han er er clear. BH, Men jeg kan drenge. godt- Det er BH, altså, drenge. jeg vidste godt, at Christian Okay. han var død. Drenge, jeg tror faktisk, det er selvreport der, drenge. Det tror jeg, det er. Kunne der umuligt fucking så som mig. Jo, Hvis BO, det jeg ikke synes er... faktisk, du skal stemme. BO, jeg synes faktisk, du skal stemme på Seolen. kæft for I dummer en lort. Jeg synes tvækket for, hvad du Det er mener. ikke mig. Kæft for I indrømmer. Jeg er tvækket, for helvede. Kæft du med dummer en lort. Fuck, Ah, for drenge. Ah, drenge. Drenge, det er BO. Hvorfor siger du, drenge BH? Det er fucking dig. Det er det jo ikke. Han siger 1v1 igen, hå? Nå, så... Ej, ved du hvad, jeg tror faktisk gerne, jeg vil klare min Jeg tror ikke, jeg har lyst til task. den her gang, faktisk. Fint Nå, nok. hold din kæft, BO, din dumme nære. Det er ikke mig faktisk, det er det ikke. Okay. Jo, du er lidt hurtigt til det der, synes jeg. Det vil en imposter sige. Lad mig dræbe mig. What the fuck, det glitchede. Det er dig, BH. Jeg kalder det er emergency. BH. Det er derfor, jeg ikke, det er derfor, jeg ikke Jeg kalder emergency, drenge. Ej, gutter, I Nej, klar lav, over, vent, vent, lav, Lav, I dræber jer selv, hvis, hvad hedder det? Ah, nu slukker han lige lyset også, den dumme idiot. Nej, det er fordi, jeg kan ikke bruge min Det er fordi, lav han lige sagde, at jeg vitals. kalder emergency. Jeg troede, jeg kunne finde nok til Kom emergency, nu, for folk du sidder og kaldte gamer, det jeg til får dig. imposteren, så kom og dræb mig. Er du hoppet i venten, BH? Jeg ved faktisk ikke, hej. Jeg kan ikke bruge min Det kunne det vitals. Nå, BH, hå? Du er ikke scientist, din Nicky, shut up. Det er jeg faktisk, det er derfor, jeg vidste, Christian var død. Hvad gør Scientist? Hvad så, Nail? BH, så forklar, hvad gør Scientist, hå? Ja, jeg kan holde Hvad gør Scientist? Det var også derfor, det var fucking dumt, jeg egentlig clears, eller jeg stemte på Seholm, fordi jeg vidste egentlig godt, det ikke var ham. Hvor fanden stemte du så på? Okay, gutter, jeg kunne igen se, Ja. at der var et fucking, hvad hedder det? Det er Der var, BH. jeg kunne se, der var Det er et... BH. Nej, det er en af jer, det er en af jer, for jeg kunne igen se, der var et... Selvreport. Jeg går op i reporter, og det Det ligger er i kaf. BH. Og det ligger i kaf. Klar, er det BH? Nej, Mark, please. Er det Ikke det? mig. Det er ikke mig. Det er ikke mig. Jeg tjekker vitals, og jeg går op i kaf for at reporte det. Fordi jeg tænker, Okay, hvorhen? der er en af os, der dør. Og hvordan ved du, hvor body er, BH? Fordi livet ligger i kaf, det er derfor, jeg stadig reporter body. Gutter, det er jer to, der skal kæmpe jeres sag. Hvis I teamer op mod mig, så er I fucking dumme. Så er I dummere end lort. Det ved jeg ikke, om vi er. Er vi det, Lav, hå? Nej. Så er det ud. Nej, gutter, jeg taber ikke på det der. Nej. Ej, hold kæft, hvor er I dumme. Hold kæft, hvor er I dumme. Hold kæft, det er Nu er rage. det på mig. Hvad? Ja, det er sgu nok Er det godt. ret, BH? Det er ikke mig, hvad fuck er det, jeg to? Er du ude, BH? Altså, Mark, din idiot. Kæmpe oplæg. Ja, Lav, sagde du ikke, du kunne clear Mark i første runde? Jo. Ja, fuck, de kan vi få det. De stod legit bare sammen på caps, og så skulle de bare Fucking klæde. second imposter, Nicky, men... Eller kan vi ikke tage mindre task på? Vi får alligevel ikke lavet. Nå, jamen, det gør det næste runde. Ja, ja. Jeg troede faktisk godt, jeg kunne clear. Sorry, drenge. Ej, det Jeg tror, jeg clear Lav i den her runde. Ja, det Okay, ser Lav. du. Så er det på games. Lav er på games, drenge, han er clear. Drenge, jeg er nøjesmækker.
Nej. Jeg tror på det, Lav. Hvad fanden er en noise maker? Den laver sådan en høj lyd, når man dør. Og I skal lige høre mit gameplay. Okay. Baby, jeg snakker for hjertet. Det er mig, der er inde. Det er rigtigt. For helvede. Jeg tror faktisk, det er tv. Det er bare bando. Nu. Det er faktisk lidt irriterende. Er der nogen, der har den nederste, drenge, så tager jeg den øverste. Ja. Ja, Jeg tager Det er jo kun safe. Ej, BH, gå væk. Ej, der er en, der står og camper den her. I har den godt. Det er faktisk Så klarer der en. Skytter på live. Ej, det er mig. Ja, rigtigt. Det er rigtigt. Ja, det er sgu rigtigt. Fint ikke det. Så tag I mig. Jeg kan jo sgu ikke, når det er dig, mand. For helvede, din dumme idiot. Det var det godt sagt, det der Lav. Kjeld, det er bare sjov. For helvede. Det er OPSC. Man kan jo fail task. Det er sindssygt. Vi holder nu om at slukke for lyset. Ja, padhatten ikke. Hvor fanden er du? Så du her, hvor gamer. Så er du her. Så kom og dræb mig. Jeg skal nok den lyser, drenge. Ikke så. Er det rigtigt? Nej, det er rigtigt. Nikker. Døde du igen? Nej. Nej. Jeg tror faktisk, han gjorde. Jeg tror også, Christian han døde i medbay derinde. Jeg er ikke fucking død, mand. Okay. Skal vi op og lege ved Cames måske? Ja, hvor er folk? Jeg tror, jeg kan klare Mark. Nu skal vi lige se, om der er nogen døde. Det er Jeg klikker mig. drenge! What? Drenge! Nej, jeg kan klare lav. Jeg kan godt klare lav. Jeg kan klare Mark. Hold nu kæft, Mikkel. Drenge, jeg siger det bare. TB han sagde, at han kunne lave en eller anden lyd, og jeg har ikke hørt nogen lyd. Må jeg tænde bare for lyden på min computer, din nære? Ja, jeg hørte ikke nogen lyd. Det er lav, der er det der noisemaker. Nej, det er noisemaker. Ja, det er kæp. Ja, vi har ikke hørt nej, han er jo ikke død heller. Det er jo kun, når man dør, man hører det der lyd. Nå. Ej, jeg ved ikke lige, hvad det er derinde. Nej, jeg tror, det er Christian, drenge. Så tror jeg, det er dig. Okay. Oj, Drenge, det er TB. er det rigtigt? Det er TB. Jeg svæver på min mor. Okay, dreng, jeg siger en farve, så skal du sige, hvad for en der er. Rød eller sort? Så måske røde. Okay, så tror jeg måske det, så tror jeg det er TB. Drenge! Din fucking idiot, mand. Nå, det er dig, Christian, din Og fucking fuck, så du mig, din nære. Fordi jeg tror, det er dig. Fucking Det er dumbass. ikke fucking mig, mand. TB, Hvad er det, mig? Det er jeg to, drenge. Fuck. TB, Lav, du glider meget, B. Ja, det er Christian. Hvad fuck snakker du om? Hørte du mig ikke ordentligt, eller hvad? Drenge, det her, er det ikke et kill, og så er vi færdige? Nej, okay. Jeg mener, hvis imposter, Nej, jeg tror, jeg har den. hvis imposter han dræber os, ikke? Og så er han fucking svans. Så måske. Nej, det er fucking svans. Nej, igen! Altså, er det ikke 3 gange eller 4 gange nu? Jo, det er. Det er fuldstændig Jeg tror, det er clear mark, drenge. Er nogen, der står det? Hold kæft, mand. Nice, Mark. Fin win. Lav bliver bare ved med at clear mig. Ja, du var hele tiden imposter. Men jeg går lige nu, drenge. Jeg skal ikke løfte dem. Jeg tror, det er Lav, han ikke. Drenge, prøv lige at følge med mig her. Prøv lige at kigge her, drenge. Prøv lige at se her, prøv lige at se her. Whoops. Jeps. Prøv lige at køre emergency. TB. Okay. Og det er ud. TB. Jeg er nækket. Kom det ud, ja. Det var meget simpelt. Forsvar dig selv. Skip. Forsvar dig selv, TB. Jeg er Jeg fyre. tror faktisk, han prøver sådan crossplay. Han tror, han er noget, men det er han ikke. Drenge, jeg er ingeniør. Det er rigtigt. Er du ingeniør, siger han? Ja, det er jeg. Hvad har du kigget i, jo? Hold nu din kæft, drenge. Jeg ser jo. Jeg er ikke ingeniør. Hvordan vil du forsvare dig selv, BH? Ja, jeg er også ingeniør. Jeg går med dig over på TB. Ja, altså for helvede. Det kan man jo spille.
Ja, så er du fucking nikkes, mand. Hvad må du spille? Oh my god. I ødelægger min dag, drenge. Det er ikke så sjovt, det er ikke så sjovt, når man bare hele tiden røver ud i første runde, bare tv. Ja, det er sjovt, når det er dig. Ja. Skal vi jo bede, drenge? Ej, jeg kunne da så jo også fucking dumt. Jeg kan bare lige tjekke, om Theo han er imposter. Jeg finder lige ud af det. Det er han. Nej, Jeg ved, hvem der er Ja, imposter. det er han. Er han faktisk en buster? Theo han er Okay, fint, imposter. vil du lægge din frokostpenge på det? Ja, det vil jeg faktisk gerne. Er det rigtigt? Fint. Så er det en aftale. Det var fandme lige betalt frokost til mig på mandag, det der. Kom nu lidt. Er det 100 eller 200 kroner, du skal betale? Nej, jeg giver ham 2 kroner. Ja. Det er fint nok. 2 kroner. Man kan også få noget fint for 2 kroner. Ja. Ja, du kan få et boldtje eller sådan de der ting der. Det Ja. er Kom i. Faktisk rigtigt. nok. Faktisk fint nok. Det skal man faktisk ikke sove på. Nej, det køber Jeppe altid. Han køber altid tyggegummi. I kantinen? Ja, jeg ved ikke hvorfor. Er det lukke lidt dyrt, eller hvad? Men det koster 1 krone, tror jeg. Fucking. Fanden, ikke bare noget med hjemmefra. Lav, har du godt set Ottos TikTok? Otto, Forgrov. Ugo. Nej, det tror jeg sgu ikke. Fucking Nicky. No. Har du ikke slået den op? Mig? Eller er det godt, hvad det var det kilder? Nej, bro, det var en story inde på Insta, hvor han dansede en TikTok-dans. Fucking Nicky. No. What the hell? Det er ham der Fucking Olsen. idiot. Ja, Otto Ugo. Mm. Jeg vidste. Han fucking shapeshifter foran mig, og så dræber Nej, det han gør jeg mig. ikke. Nej, det gør jeg ikke. Nej, du lavede det der fucking puff der. Han var fansom. Ja, ja, det andet der. Fuldstændig knippet, mand. Ah, hvad Ah, fanden fuck. skete der lige? Nå, så kunne I lade være med at stemme mig ud for Jeg kunne helvede, se det Nicky. på dig også, fordi du så fucking... Du ventede lige foran os, mand. Hvad fanden, jeg er sgu da ingeniør. Jeg er slet ikke det, skulle være så godt. Hvorfor fanden skulle ellers? Nej, jeg er faktisk ingeniør nu, Kat. Engineer rage base. Lad så gå ned i admin og lige vise det, måske. Fint, det kan jeg godt, drenge. Hvor er han? Hvor fanden er du henne? Kom der. Ja, en boss, der kom. Storage. Nej, kom ned i storage. Lav, prøv lige at gøre det igen. Jeps, okay. Jeg har gjort det en gang, bro. Og så... Lav, prøv lige at gøre det igen. Lidt os. Hvem var det lige, der ventede? Prøv at gå 20 sekunder, før jeg kan vente igen. Okay. Det er Lav, dreng. Godt svar, Lav. Godt svar. Stem mig ud. Ja, så kom. Så stem mig ud. Gå op og kald emergency, fucking pussy. Ja, var du hen, Lav? Jeg var jo 20. Pussy. Pussy. What are you fucking calling a pussy, nigga? Come on now, dude. Han har grin igen, jeg kommer over og dræber dig, mand. Nej, det kan jeg ikke. Jeg er bare ingeniør, det er ikke smart. Hvorfor bliver du med at få løftet mig? Fuck, lav noget venten. Ja, fucking kig, mand. Dreng, jeg tror, det er TB. Hvor er bro? Det er lidt stille. Han er bare væk. Det er også fordi, der er fucking en, der fucking har servermuted ham. Hvem fuck har gjort det? Det ved jeg ikke. Jeg tror, det er Er det Chris. dig? Ja. Nej, det er det ikke mig. Hvem fanden er det så? Skal jeg fjerne det, gutter? Sådan i afstemning, skal jeg fjerne det? Ja, det skal du nok. Jeg skal have 2 flere jer. Bro, gør det nu bare for fanden. Nej, jeg kan med det. Nej, okay, jeg gør det. Nu kan du snakke. Hvor fanden er servermødet mig, mand? Det er fandme Jeg heller hører ikke. på Christian, at det er ham, altså. Nej, jeg synes bare, det er sjovt. Det var fandme Det er dig, siger, Christian. men- Jeg går lige Ja, og så kigger- dræb mig. Så dip mig. Det gør det. Fuck, skal jeg stikke der? Nå, fuck, skal jeg gøre det? Jeg kan ikke fucking tjekke revisionsklokken. Revisionslukken. Det er det, jeg kan se. Jeg kan sådan, når du kigger. What the hell? Where? Where? Nej. Han ligger i... Han er i storage, og jeg sværger, jeg så ham legit for 2 sekunder siden være i live. Og så Ja. gik jeg op i admin, og så går jeg bare ned igen. Jeg så ham for 10 sekunder siden, hvor han sagde, at jeg skulle stikke ham. What the fuck? Åh, det er lidt nøje. Der ser du. Nej, jeg skulle lige ned i shieldsene, bro.
Virkelig. Jeg er helt i navigation lige nu. Eller jeg er sådan lige gået fra Hvad navigation. med dig, Mark? Hvor står du henne? Hvor kom du fra, Beo? Ah, Og Mark, du kan... Ja, Ah, så jeg ramte Fuck, på. det Jeg var ramte. for, men jeg Lav, lavede først hvor står du download henne på lige nu? Coms. Har du ventet Øh, over, eller hvad, Beo? Nej, jeg har lavet download på Coms. Jeg er Medbø, bro. Jeg er Medbø, ja. Har du lige tjekket admin, What the fuck? Christian? Ja, jeg stod derinde. Det er faktisk tjekker du lidt admin, skidt, Bob? Strikey. Nej, jeg klarede... jeg ved faktisk ikke, hvad jeg lavede derinde. Okay, fair nok. Så noget. Det er tørt, Jeg lavede dig, det lyder lidt mærkeligt. Det lyder lidt mærkeligt. Jeg ved ikke, hvad Ja, jeg nå, lavede. men det var fordi, jeg klarede ikke task derinde, men jeg tjekkede heller ikke alt den bundet. Ja, okay, fair nok. Karamel spørger, hvor jeg er henne af. Men det Så var jeg også sygt uden mærkeligt, fordi jeg har legit lige set tv være i live. Jeg så den også for 10 sekunder siden, eller Og sådan. altså, jeg ikke engang 1 sekund siden faktisk. Og så går jeg ned igen, og så er han bare død. BH, hvad har du at sige? Ja, jeg står fucking på vej op mod weapons, altså. Jamen, hvor kom... Altså, hvor Ja, det blev han. fra, da du løb hen mod navigation? Ja, jeg er har gået ikke i set dig storage, derinde. men inden der har jeg, altså, jeg har også nået at lave... Storage, bro. Jeg står i shields, jeg har fucking ikke set dig. Nej, hvis jeg siger, hvis det er lang tid siden, fordi jeg lavede download på, hvad hedder det? Jeg lavede download i Coms, og så gik jeg op i NAF. Så hvis jeg siger det 10 sekunder siden, så er det lang tid siden, det der. Drenge, det er Seholm. Det er ikke fucking mig, bro. Det er Seholm. Bro, det er fucking dig, der self-reporter, så sådan Bruder, Jeg tror, det er en af jer to Jeg derinde. skipper fandme, jeg tør fandme Drenge, ikke. jeg kan ikke høre på Seholm, at Ikke det er når ham. vi er 4. Jeg bliver nødt Det til at er skifte. ikke mig. Christian, jeg altså. tror fandme, du... Det er ikke mig. Jeg er så fandme, at jeg er begge to, men jeg gør ikke noget nu. Ja, det gør jeg. Gør ikke noget. Det er rigtig søster, der, Christian. Men det er dig. Det er fordi, jeg ved, det er dig. Så må det være Jeg dig, ved, der det er er self-reporter. Det er en af jer to i hvert fald. Den er Du jer er to. den, der er tættest på, han er legit lige død. Det er ikke Det lav. er Christian, så. Det er Christian, så. Lav, er du Alright. stadig engineer? Ja. Nej, jeg Det er ikke kun dig, mand. Det er jo samme game. Men fint nok, Lav. Jeg svæver, jeg er ingeniør. Det er også okay. Er du sikker? Jeg tror på, at Ja, fordi der er test, om du kunne vente igen, der sagde du, der gik 20 sekunder, og det passer cirka. Ja. Det er jo, kunne du godt imposteren i badet? Jeg ved ikke. Jeg ved ikke, om Du må den på, hvem det er, BH. Ja. Jeg synes, det er mig. Lav, har du dræbt Mark? Nej, jeg svæver. Jeg kan clear mig selv. Jeg kan også clear lav, drenge. Tak. Det var så lidt. Fuck er det der? Altså, det er fucking Seholm. Okay. Altså, fordi at jeg så... Jeg har lige set Christian. Ja, jeg har lige været oppe i Weapons, ikke? Og der var jeg sammen med Seholm og BH, og BH han var i gang med at klare den der Astros der. Og så Seholm han stod og trippede fuldstændig, altså han gik sådan frem og tilbage hele tiden, og så gik jeg bare væk. Og i stedet for at gå tilbage med det samme, så tænkte jeg sådan, så går jeg bare hele vejen rundt om, for at se om man så er Lav, dræbt. det er mundlort, det der. Det er Christian, der er Hvor body henne? Den ligger oppe i Weapons. Jeg har set Og det var dig, der, bro. jeg så dem begge to lige før. Det er og så Christian. Hvor kom du fra? Det er Hvor jeg kom fra. Ja, du kom jo fra, da jeg gik forbi dernede ved storage, der kom... Jamen, jeg kom jo op fra Weapons, fordi jeg var oppe sammen med... Jeg var oppe sammen med... Han har jeg var fundet oppe begge sammen buddies. Det er Jeg var oppe Christian. sammen med Seholm og BH. Og så går jeg så væk fra Seholm og BH. Og jeg ser Seholm, han står og tripper sådan lidt. Han går sådan frem og tilbage. Hold nu kæft, oh my god. Lav, det er Christian, det her. Nej, og så Lav, og så går jeg hele vejen... Han finder begge buddies. Jeg går hele vejen rundt om. Jeg går hele vejen rundt om for så at tjekke, om BH han så er død. Christian, nej, Lav, du er også på Christian i første runde. Det er Christian, det her. TV, Lav. send mig mine 2 kroner. Det er Christian, der har begge buddies, han har fundet. Han plejer altid sådan. Hold din Nå, hvordan... Okay, Lav, nej, nu spørger jeg bare. Hvordan skulle jeg komme op med alt det der på så kort tid? Det er jo, altså... Bro, du siger, du har set mig i Weapons, og har ikke været i Weapons. Jeg forklarede legit hele min runde og alt det, der er sket. Bare lige sådan der. Hvor du er fucking god til at snakke for din sag, Christian. Fuck, mand. Det er Christian. Dobbelt Det er også Seholm. Han Jeg ved ikke... self-reporter altid. Han self-reporter altid. Prøv lige at se Seholm, han sidder og går fuldstændig amok lige nu, og jeg sidder bare helt kalmer. Fordi jeg ved, at det er rigtigt. Hold nu Altså, kæft, mand. det er rigtigt. Det er helt kold, Han mand. har Altså, jeg ved jo- Han har fundet begge buddies, og han plejer altid self-report. Det er Christian, det her. Og han sagde, han så ham for 1 sekund siden i sidste runde, så er det mærkeligt, at han ikke har set mig. Ja, og du siger, du var nede i Weapons. Du kunne jo godt have bare... jeg siger Shields. Jeg siger Shields. Ja, i Shields, ja. Ja. Der er alligevel lidt langt Og der over var til- du jo nok ikke, tænker jeg, siden at han lå død, lige da det var. Ja, det var jeg. Det var du jo ikke. Det var jeg. For helvede Lav, din idiot. Ja, du er fandme skidt, så du er se hold mand. Gik ikke, dreng. Det er Christian. Det var ikke Lav. Han lyver over for dig. Det var ikke mig. Du gjorde det rigtigt, Lav. Det er rigtigt. For helvede. Fucking legend. Det er godt lav. Jeg ved så ikke. Jeg overvejede at skip, Hvorfor vent? men så tænkte jeg... Du kan ikke køre mere, jeg
Det er hvad med det Ja, jeg gad sidste, ikke. hvis du bare havde skippet. Fuck, det havde været fedt, hvis du gjorde. Nej, jeg fucking dræber dig først, Seholm. Ja, gør det. Okay, så Jeg kom. tager en til dreng. Drenge, tag lyd på, tag lyd på. You know. Det kan jeg ikke. Jeg er helt til Kan jeg heller ikke. Dræb mig. Ja, så præcis, så dræb mig, ja. Hvorfor skal jeg have noget? Så er det godt for en anden, eller hvad? Ja, jeg skal ligesom dræbe dig, ikke? Nu er jeg electrical, dreng. Jeg er electrical. Og så dræb mig. Ja, så gør du noget. Præcis, man. Nej, Christian. Nej, drenge. Men hvor ligger livet? Dreng. Det er hans hovedrøg. Det er bare... Christian væk. Jamen, hvor ligger livet? Det kan han Dreng, hvad end Mark han jeg kan siger, clear så lyver tv. han. Hvad end Mark han siger, så lyver Jeg han. kan også godt sige BH. navn. Hallo, vi stemmer Christian først, og hvis det ikke er Christian, så er det Mark. Hvorfor stemmer I mig først? Fordi han sagde, det var dig, den der Du kan også høre, at han er sådan helt opgivende i stemmen. Ja. Ingen nigga, mand. Ja. Han har fucking fået en mute-stiller din mere, mand. Ja, så præcis. Fucking 10 stille, mand. Bestemmer det alligevel. Fuck, tror du vel, altså. Bro, vi har fundet ud af det anyway, fordi Seholm man sagde, I var electrical. Altså, Ja, det er derfor, han skal lukke røven, mand. Vil du bare choppe hans æble og dræbe ham, eller hvad? Vi skal lige have noget. Dreng, skal jeg sætte public lobby på, måske? Ja. Nej, Nej. jeg gider ikke spille med alle mulige mere. Nå, okay. Jeg er nødt til at vinde der task på, bro, fordi hold da kæft. Fuck, jeg glemte det igen. For helvede, dreng. Lige husk det til næste gang, så. I skal lige huske mig på det, så tror jeg faktisk. Dreng, jeg ved, jeg at laver det det. Det er Christian. Hvad kaldte mig? Det er Christian. Nej, jeg ved ikke, om det er. Jeg tror, det er tv. Jeg ved ikke, om det er. Hvorfor? Det ved jeg ikke. Fuck dig. Bare Vil du bet 2 kroner på det, BH? Vil du gerne lægge 2 kroner på det? Nej, det vil jeg gerne, for jeg giver dig ikke penge, ligesom du ikke gav mig mine 2 kroner. Jamen, det er fint, så er vi også kvit. Så det er fint. Fint nok. Det er tv. Alright. tv er klar til at give 2 kroner på at få et win. Ja, det er sgu fint. Så skal jeg ikke give dig 2 kroner. Så fucking dræb mig. Nej, jeg gider faktisk egentlig ikke. Jeg skal bare have mine 2 kroner inde i morgen. Hvorfor fandme ikke 2 kroner? Jeg gider ikke stå herinde. Det er rigtigt. Ud til King Gordon. What a guy. Find ud af det. Nå, hvor langt skal du bruge den BH, din fucking imposter? Prøv lige, giv mig lige lidt tid. Nej, Han er lidt udfordret med talsageren, det skal du lige huske. lidt udfordret på alle parametre i livet. Nej. Jeg kan bare have lav musik. Nå ja. Goddag, jeg godt lide lav. Hvor ligger Jeg har været det? sammen med ham hele runden. Hvem har lige været hjemme? Ja, det er Ja, Seholm, det er Seholm, Det det er Seholm, BH, det er Seholm, det er Seholm. det er BH. Godt, det er du BH. kører godt. Jeg er allerede electrical, fordi jeg skulle tjekke op, hvad er det til Ja, bro, jeg står oppe i navigation. Jo, jeg så ikke. Ja. Jeg kom nedefra. Jeg så Ja. ikke dig gå forbi Ja, mig. Det er BH, det er BH. Hold nu Fucking kæft. idiot. Ej, gutter. Hold kæft, I er dumme. Hvis I ikke stemmer Seholm. Jeg står oppe i sammen med Mark. Yep. Big BH. Det var du den sidste, der snakker med Jep, mand. Du både overvægtig og du Jepper. Hold din kæft. Jeg tror ikke, det er BH. Så er I fucking Dreng, dumme. hvad gør vi, dreng? Jamen, ved det ikke. er mig først så. Det er mig først så. Så sikker er jeg, jamen så det er ikke mig. Jamen, så ved jeg ikke, hvad Okay. fanden det er, hvis det ikke er Seholm. Jamen, så er du I må idiot. godt stemme mig, Det er men ikke så har jeg en Det er poster BH. nærmest vundet. Det er BH. Det er ikke mig. Dreng, hvad Nej, gør jeg vi? må ærligt sige, at jeg sgu ikke rigtig efter, så skal ikke bare være BH. Min mors liv, det er ikke mig. I må også godt stemme mig. Jeg er faktisk ikke. Jeg skipper. Det er sgu Jeg er fucking færdigt. idiot, mand. Jeg er fucking idiot. Så vil jeg se ham bagefter, eller hvad? Hvis det ikke er ham. Det må jeg gerne. Men det er ikke mig. Det er Christian Self-report igen. Ja, det er Alright. Christian Self-report igen. Ja, det er det. Ah, så er BH. Skulle lige min bro. Det er Christian Det er Self-report fint igen. nok, Mark. Du ved ikke One of the bedre. classics. One of the classics. Ja, Jeg er så sgu dræb ikke rigtig mig. efter, Så B. dræb mig. Nej, Så det kom. Ja, så er dræb der mig. sgu heller ikke, Mark. Ja, så dræb mig. Det er ikke. Ja, så dræb mig. Lav, du ved det ikke om mig, B. Min bro, det var lidt farligt at clear dig. Det er gået galt, Elian. Fuck, jeg like Lav, jeg må være ærlig at sige, jeg beundrer fandme din udelukkelsesmetode. Ja, så dræb mig. Med koldt. Ah, du er en idiot, altså. Alright. Det er Alright. Christian. Nej, Mark, på min mors liv og på min face i level 10, at det er Christian. Det er Christian. Han dræber Lav lige foran mig. Ja. Og han dræber Lav, fordi så ved han, at han kan flame mig. Det går Hold nu. Christian. Hvor er Det det Christian. fuck det der. Nej, det er rigtigt. Han dræber Ja. Lav, så han ved, at han kan flame mig. Ja, det er fint. Altså mig og Seholm, vi gik ind i electrical lige før. Og så lige pludselig så ser jeg Lav. Og så er han bare død.
Nej, fordi Mark kommer lige under, så han ved godt, det Bro, skal jeg, lige ud fra reaktor. Christian, jeg Mark kommer kan jo lige se bag os. body, bro. Jeg kan Altså, se jeg ved ikke, hvad der er solgt lige dig selv. Det er Christian, det her. Okay. Jeg står lige bag dig, bro. Jeg står og Ja, kigger det på er body. fucking Stiholm. Det er Han er Christian. shapeshiftet om til mig, Du mand. kan sgu Fuck, for helvede. Bro, du kan sgu da ikke. Han døde i electrical, Mark. Han døde i electrical. Sorry, Lav. God nok. Jeg hørte bare lidt King Warner, så døde jeg. Jeg ligger til navnet Filip. Waiting for host. Sorry, drenge. Så husk Nå. nu her lige Ja, at det er bare- husk lige på det der. Ja, jeg ved. Hvad fuck siger du? You know what the dog and Obama side. I will be in the ride. Hurling my little Kan du baby ikke white også and shapeshifte på 100%? I'll kiss you from the neck down, override. let you scream, oh. Let me pull your dress down, kiss you from the neck down, let me, oh. Det er mig, dreng, det er mig. Skal vi bare stemme på ham, eller? Ja, det er mig, dreng. Det får vi se. Åh, Det er mig, dreng, det er mig. Okay. fint nok. Your role is imposter. Kill the others. Hvor mange crewmate-roller har vi egentlig? Så mange som muligt har jeg sat på. Fint nok. Ja, det er BH, fordi der er ikke swipe card på længere. Det er Og BH, jeg så han det glemmer ikke. at lave swipe card. Det er bare ren refleks. Hold Jeg nu tror, det kæft. siger han, dreng. Han sagde, han var imposter. Nej, men jeg tror, det er BH, fordi han løber hen og laver swipe card. Det er ren refleks. Hvordan kan han have refleks? Wow. Drenge, vi er stik. det var en refleks. Hold kæft, hvor Drenge, er det dumme sidste drenge, vi mig er på det der. stik. Det Vi er kan godt fair, men afford altså. til at stemme ham ud, drenge. Jeg tror, det er Seholm. Det kan godt være. Seholm, man Vi siger kan godt sådan, vi kan godt afford at sådan... Ja, jeg stemmer også på selv, så. Så har han postet en mindre drøb. Okay. Det har han jo så. Ja, det er dig, BH. Nej, det er det ikke. Jeg ved ikke, om det er dig. Det er bare min fejl, at jeg gik i admin. Til Lars. Hvor flyver du om din imposter, mand? Ja, så min fede klunker, Christian. Jeg sidder og inspekter imposteren, og han er sådan rimelig meget hudfarvet. Altså, det kommer jo an på, hvor personen er fra, så. Så er han, det er ikke bu. Er det ikke Bo? Nej, han er altid brun. Er det ikke Bo? Nej, han er altid brun jo. What the hell? What? Hvad fuck i helvede, mand? Hvad er så fucking godt? Hvad skete der? Jeg tror, jeg går lige ind og clear electrical, bro. Det er sådan, du kan ikke. Live. Jo, please stem. Wow. Please stem Mark ud. Please stem Mark ud. Det var Mark, der dræbte mig. Det var BH, jeg stemmer BH. Hvad? Ja. Ej, okay. Nej, det var Mark, der dræbte mig. Er der Hvad ikke? fuck sker Hvor der? er det ikke mig? Hvor er livet, og hvad fanden sker Ja, der? fuck it, du har mand. Jeg så BH over electrical. Så dræbte han Christian. Lav, jeg hader, når du fucking til siger, Jeg kan godt clear lav, dreng. Jeg er bare på game. Nej, men jeg var på camstring, så ser jeg bare BH, der var electrical. Så dræber Christian. Ja, du var fandme ikke på game. Lav, det der fucking vent der, nu stopper du fandme. Wallahi, bro, jeg var på games. Godt spillet, BH. Lav, jeg har ikke fucking vent. BH, jeg ved, hvad det er. VP, BH. Godt lavet, BH. Godt spillet, BH. Ej, fuck. Jo, det er dig. Nej, drenge, der er noget, det ikke var Mark. Godt spillet, BH. Det er godt spillet BH. Jeg kunne simpelthen ikke lade være. Du han popper bare frem, jeg dræber dig. Ærligt, mand. Åh, Godt spillet BH. Hvad fuck laver imposteren, drenge? det er brød, det er hele game. BH, det er dig. Nej, det er Det er jo det, fucking der er. Lav til det. Jo.
Hvorfor er det mig? Sig, hvorfor er det mig? Bro, den eneste, der ikke ved, hvad Du skal er den eneste, der ikke vil kalde reactor nu. Hvad? Du er den eneste, der bare skip. Altså, vi har begge to stemt på dig. Og ja, Du nej. vil kalde reactor. Nej, jeg sagde, at jeg gider lav, hvad laver I? Drenge, lever I? Nu er din Det er nok det mest det største throw, jeg nogensinde har set. Hvad Call nu spiller vi? reactor, din fucking bum. No fucking way. Lav, hvad laver du? Lav, du vanisher, bro. Så popper du bare op mellem mig og Christian og dræber, og så går det ud igen. Bro, det var fordi, jeg tog ikke gå ud. Jeg tog ikke gå ud. Så dræber han mig, og Mark han står bare og kigger på min krop. Så går jeg ud. Hvad skete der? Dreng, Mark, hvad skete der? Dreng, jeg tror lige, jeg går ind i electrical for lige at se, om der er sket noget. Ja. Det er faktisk ret godt spillet, det der, Lav. Tak. Du har lige været vinde. Du kunne godt have vundet. Ja, du havde vundet. Han havde vundet, han smed sejren. Lars, så er der 3 tilbage i lobbyen, og du er imposter, så har du vundet. Hvis du fucking caller. Ja, det ved jeg godt. Det gjorde du jo bare ikke. Han havde bare dårlig samvittighed, eller hvad? Jeg synes bare, det var synd. Alright. Ærligt, det er faktisk ret under af dig, det der. Ja, tak. Godt lavet, Lav. Tak, bro. Jeg tager den øverst. Nej, men det er fordi, jeg overvejede at vente over til midtbay, men så var jeg sådan lidt, jeg ved ikke mere til. Det er fint nok. Ja, der var en, der ventede der. Det var BH. Ja, jeg er ingeniør. Ja, BH, du kan ikke sige noget, jeg kan lade møde sige. Det er fint, du må godt stemme ud, så skyd Ja, det er BH, jeg så ham vente ind i admin. Ja, det er fordi, da jeg havde fucking trykket vent, det var fordi, jeg skulle skynde mig afsted over til, hvad hedder det? Ja, bro, jeg gider ikke køre med, at det er dig. Det er fint, så stemmer ud. Så er jeg en poster Men det gør jeg jo. tæt på at vinde. Men bro, du siger, det er fordi, jeg skulle skynde mig, og men du indrømmer stadig, du ventede for helvede. Ja, det gør jeg også, fordi jeg er en ingeniør, og så det jeg så gør, det er, efter jeg står i 202, du ved den, der er taget. Og så Ja, vil jeg han skynde mig kæmper. ned på Han vent. kæmper, han Jo, kæmper. det er Jeg fint, stemmer BH. bare stem ud. Det må jeg fandme selv om, så er jeg fucking Nej, jeg tror faktisk ikke, det er BH. Jeg tror, det er BH. Jeg står ved min sag, jeg prøvede bare at gøre, hvad der også. Kan vi noget skip? Eller? Nej, okay. Herud. Ja, det er fint. Så er det ude. Tillykke til posteren. BH. Fortæl ikke din sag, mand. Fordi jeg fucking sagde, hvad fanden det var, jeg gjorde, og så ikke mere. Jo, du sagde bare, at det var ikke meningen, at gøre det eller noget. Jo, det var jeg. Jeg sagde, at det var min mening at gøre det, så jeg kunne skynde mig over til den anden og gøre den færdig. Du skal bare lyde med sådan lidt mere sådan believable. Så hold din kæft, Lav. Hvor du sagde, jeg skulle skynde mig. Du gik lidt Jeppe i det sådan. Hold nu kæft. Du er fandme dum at høre på nu. Er det rigtigt? Ej, okay, sorry. Jeg tror faktisk godt, jeg ved, hvem det er. Hvad er det? Jeg tror faktisk, det er Mark derinde. Hvorfor det? Jo, ej, nu holder det. Fordi lige inden emergency meeting blev callet, så gik de to ikke sammen. Ham og Seholm, så det er sgu Mark derinde, det er rigtigt. Det er ikke... Hvordan fanden gjorde jeg det? Nej, det er TB. Det er TB. Ja, fucking reactor, nede ved fucking reactor, så blev emergency meeting callet. TB, det er mig og dig, der tog den første reactor. Der var... Seholm var... Han stod og babbelede ind i Cames. Ja, gik så jeg kom man ind. ud, og så gik I to op, og så gik jeg ned, og så blev fucking body callet. Du gik ind til Cames. Du gik ind til Cames. Og så gik jeg med dig, bro. Det er fandme ikke mig. Så vote mig, drenge, hæ? Jeg kan godt give Mark, dreng. Hold nu kæft. Jeg tror, det er Nej, TB, det er ikke mig. Jeg tror ikke, det er TB, men det kan sgu godt være, han er mastermind eller lort. Jeg stemmer TB. Jeg tror faktisk lidt til Christian. Ah, drenge, I kunne måske også bare skifte, ellers så prøver vi måske. Ej, drenge. Du er ikke engang selv skippet, ved I. Men jeg troede, det var dig, Mark, din fucking spasser. Ja, bro, vi clearede hinanden første gang, det fatter jeg ikke det her. Nu er det nok. Nok er fandme nok. Åh, nø. Det er ikke lige så godt, det her. Der er igen der. Nej, nej. Nej, det er Christian, den fede Fuck, name. hvor jeg er dårlig til at mugge. Jeg er for dårlig til at mugge. Spring, løb! Lav løb! Jeg løber. Han løb væk. I løber væk, dreng. Han løb væk fra react. Nej. Jeg siger undskyld, Mark. Undskyld, undskyld.
Okay, klods for mig, drenge. Holy shit, et klods for mig, af. Fuck. Okay, klods til drenge. Det er Christian. Lav, det er Christian. Det er Ja, Christian. det er Mark. Det er Mark. Det er meget Ej, du holder det. Lav, Lav, på hele vores erhvervscase. På Jeppes fucking mor. På Jeppes mormor. På Jeppes bedstemor. På alt, hvad Jeppe bruger. Det er Christian, det her. Det er det fedeste player, jeg nogensinde Lav, har det, set. Lav, det er ikke mig. Det er ikke mig, Lav. Lav, du har min evige respekt. Fuck, hvor er det fedt, det der. Lav, du løber væk på reactor. Og Christian tager selv react. Hvordan fanden virker det der? Da Mark han sagde løb, så sagde Lav, jeg løber, og så løb han bare ned i en lower engine. Drenge, fuck, det er godt spillet mig, det der. Holy shit. Lav, hvor er det fucking Lav, fuck, hvor er det fedt, det der. Nej, Mark, jeg vil faktisk gerne sige undskyld, for jeg troede rent faktisk, det var dig. Det er fordi, jeg shapeshifter til Seholm. Men fuck, det Nå. er fedt, det der, Christian. Jeg sagde jo, jeg var på 4, Mark. Men det er fedt, du ikke har lagt mærke til Lav. Jeg løber ned og støj, så ser jeg bare et grønt æg, der bare står, så spawner jeg bare foran mig selv. For helvede, mand. Fuck, det er fedt. Fuck, Det er mig, drenge. Det er fordi, jeg troede, det ville godt give mening, det jeg sagde så, hvis du ikke har fucking shapeshiftet til den. Ja, jamen det vil give mening. Det er mig, drenge. Fuck, det er fedt, Lav. Ja, så kom Christian. Skal jeg slagte dig? Så kom. Ja, så lad mig lave det i taster, så kom med. Dræb mig. Stack kill. Dræb mig, så jeg ikke kan gøre noget. Kom, Præcis. vi skal lige herop. Så gør det. Det er jeg ikke. Jeg bare høre musikken en gang imellem, Lav. Det er faktisk varmt nok. Og noget baby skud. Hvor er der Så det hører someone to proof dem lidt. lidt. Ja, den Mark ikke så. Hey, bro. Vi lige skal ned og kigge, hvad der sker. Okay, fint. Nej, jeg styrer på det. Kom nu lidt lav. Er det bare på løb til mikken, eller hvad? Også. Ej, det er fint. Jeg sidder så tæt på. Nej, det må du gerne lave, det er okay. Nej, det er fint nok. Jeg skal nok sætte mig lidt væk. Nej, det må okay. Fucking niggas. Der er en, der har fucking sat og sluttet den af på sig selv nede i venten. Hvor er det henne? Ja, body ligger i security. Jeg ser Mark i midbay. Fordi jeg så et eller andet sus på det der admin board, ikke? Og så tjekker jeg først lige midbay om for et body, så står Mark og laver det der scan-pisse. Jeg ved godt, hvem det er. Jeg ved godt, hvem det er. Hvem er det? Nej, det er BH. Og det siger jeg ikke bare fordi det er BH, vel? Men jeg ved, BH, han har prøvet det der før, hvor han sidder i en vent. Det kan jeg huske, han sagde en gang. BH, Dreng, jeg sad i vent som ingeniør. Hvor jeg står nu. Og jeg gik fra midt, og jeg gik fra midtbay. Jeg gik fra midtbay, hvor at Mark var i gang med at lave enten scan, eller så lavede han den Men der der var anden en. også to i midtbay, så det skal nok passe. Men der ligger jo en død, så der er jo en eller anden ikke. Men BH, hvor er du? Hvor jeg står downloader i Coms lige nu. Er der nogen, der kan prove det? Nej. Okay, er der nogen nede ved Electrical? For jeg har faktisk ikke rigtig mødt andre. Nej. Ja, jeg venter fra Electrical over til midtbay, og så ser jeg, at du står i midtbay. Det Og var så jeg ved fordi... ikke, Jeg ved ikke, om TV gik ind. Eller hvad det var. BH, hvordan kom du ned til Koms? Hvordan gik jeg ned? Hvilken vej gik du? Nedad. Ja, okay. Så er det fandme ud. Nej, du ved, altså... Det er fordi, jeg lavede reactor. Fint nok. Ja, reactor, så har du lige været inde i security og drevet en og sådan. Skulle da ikke, hvis jeg lavede download i Coms og en næve. Jeg er sikker på, det er Hanti. Fuck, han er dårlig til at være imposter, det er helt sindssygt. Haha, var det faktisk dig? Ja, det var faktisk mig. Bro, sad du inde i den? Horror gameplay, det der. Jeg vidste også, det var ham lige da han... Men det var fordi, jeg var lige ved at smutte, men så Lav han gemmer sig bare selv i venten, så jeg vidste ikke, hvad fuck jeg skulle. Jeg vidste, det var ham lige snart han løb ind til mig, for jeg havde ikke set nogen løb ind i Reactor. Bro kom bare spændende ud for Reactor. Jeg vidste godt, at han ventede derinde. Fint, jeg kan Nå, jeg skulle lige dræbe, men jeg nåede væk. Og der er ingen, jeg tror lige, jeg tager et game mere, så derfor jeg skulle. Er det ikke? Ja. Jeg har sgu fået lidt nok af Among Us drenge. Er det så ham, eller hvad? Ej, det er det fandme ikke.
Er det penalty shootout, Mark? Hå? Er det rigtigt? Det er penalty shootout. Hvad helvede, mand. Faktisk godt være. Fjerde Det var bare lige 50 ind hver eller et eller andet. Give me more shooters, I need it. Nej, jeg tror godt, jeg ved, hvem det er. Ja, det tror jeg også godt. Hvem er det? Bastian, jeg tror faktisk, vi tænker det samme lige nu. Hallo Christian, hvad nu hvis vi går ind og spiller penalty shootout med mig og Laurits? Så vi skal holde ind på 365. Ja. Der er ingen Bare stemt, lige eller 50 vi spiller hver. det her til mig. Okay, jeg kan godt lige spille det. Dreng, jeg tror, det er TB. Okay. Det tror jeg Jeg også. tror det er en back-to-back det her. Jeg tror... Hvem var sidste runde? Nå, det var Hans. Jeg tror, det er Nero. Jeg tror, det er Nero. Seholm. Tror du, det er Seholm? Og hvad det er. Ja, drenge. ses nede. Drenge. Seholm på næste gang, drenge. Ses nede. Okay. Okay. Han er meget glad for at støtte folk ud lige nu. Ses nu. Why you mad? Fuck, drenge. Jeg skal lige det er ikke mig. Okay, så stemmer vi derud. Okay, så går det. Det er Christian, nok hvis vi noget, stemmer ham folk ud, er du så med på med penalty shootout eller hvad? Er det rigtigt? Hvor måske du er? Det var et ja, eller hvad? Er det betting? Ja. Vi går de forkerte vej. Jeg dræbte nogen. Drenge, så gør det for helvede. Der er flere folk den vej, der jeg gad ikke. Jeg ramte. Ja, så vi laver din task. Så dræbte mig. Alligevel. Ja, fordi jeg ikke også en task. Ja, det er Christian dreng. Det er Seholm. Det er Christian. Seholm, man gad ikke lave reactor. Der har heller ikke været reactor. Nej, O2 medier. Hvorfor gør jeg ikke det? Det var der da. Ja, men du gad ikke lave den. Det var mig, der gik op til den, og så du blev bare... Jeg var der sammen med dig hele tiden. Ja, du gjorde det dengang, jeg gik derop. Jeg er fuldt på efter dig. Det er Seholm. Lav, hvem føler du for at blive? Det er Christian. Jeg ved det faktisk ikke helt. Du må gerne være meget ud, drenge, men det er ikke mig. Vi kan tage til ham, og så kan vi tage Christian bagefter. Det skulle med hånden på hjertet, drenge. Det er ikke. Drenge, jeg tror faktisk godt, jeg ved, hvem det er. Hvem er det? Det ved jeg ikke. Er du død, Mark? Jeg tror, det er fed BH, eller Christian. Der er ikke. Nå, okay, ja, så gider jeg ikke sige det. Er der Jeg ikke? tror, det er fed BH, eller Christian. Alright. Nå, Drenge, det er godt spillet, BH. Christian. Godt spillet, Christian. Drenge, det er rent faktisk BH. Er det fik jo? Idiot, mand. Ja, det er BH. Idiot, mand. BH, er det dig? Ja, vi må gerne stemme ud, men det er det ikke. Lav, er det Jeg har dig? lige sat en Guardian på dig, Christian. Nu kan du ikke dø. Men det er Wallahi, det ikke er mig. Christian, jeg har lige sat en Guardian på dig. Mark, er det dig? Nej. BH, er det dig? Jeg ved ikke, hvorfor jeg laver task, når TB han er smuttet. Ja, det var faktisk egentlig, hvad fanden Ja, laver bro, min task tæller ikke, mand. Når jeg er lige ved. Er det rigtigt? Nej, hvordan fanden kan det være, at vi ikke engang en fjerdedel henter, jeg er lige til at lave task her, hå? Ej, jeg har sgu ikke lige magtet, sorry. Okay. Jeg gider ikke lave flere nu. Det lyder som en bot, at sige. Alright. Ja, det er pussy. Niggas. Det er mig, der ikke. Jeg dræbte BH. Det var Christian. Det var mig. Det var mig, der ikke. Nej, Lav, jeg tror, det er Mark. Er det? Jeg tror okay godt, det var Mark. Jeg tror måske også, det er mig, eller hvad? Er det rigtigt? Nej, jeg tror, det er BH. Jeg dræbte ham bare, fordi jeg følte for det, eller hvad? Ja. Okay, lige ikke. Så er det ude, Christian. Det er BH, drenge. Fuck, det er uheldigt, det der. Han skal ikke lege bangeleje, så skal I bare løbe for mig. Okay. Lad os så tæl lige til 20. Med lukke øjne, B. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Du må gerne bruge venten, Lav. Du må gerne bruge venten. Okay, tak. Så er det hvem af jer to, der vinder nu, jo. 15, Lav, hvor er du henne lige nu? Lav, hvor er du henne lige nu? 17, 18, 19, 20. Nu kommer jeg. Jeg er ikke kapaciteten.
Ja, du skal sige, hvor du er hele tiden. Ja, jeg går over i op ad engine nu. Ah, Nu går jeg ind i security. Der var ikke nogen. Ja, i cafeteria, så kom. Og oppe i reactor. Der var ikke nogen. Mark, hvor er du henne? Der er nok smart ikke at sige, hvor du er. Jeg må skal ned i storage. Storage. jeg skal komme ind i comms. Ja, så find os lav. Den er indbringen. Vi er inde i Storage. reaktor. Hvornår vinder vi så? Og stå her hele gamet til Andreas. Lav, hvor du... Fuck. Christian! Christian! Ej, jeg kan ikke mere nu. Jeg kan ikke spille mere for os. Det kan jeg sgu da ikke.